Mormor sagde, du ville fri til Camilla. Ja, hun er sød. Og så er hun ordentlig. Og du glæder dig bare helt vildt til at have sex med hende. Nu handler ikke alting igennem sex, Jeppe. Bare for at gøre. Ja, for dig måske. Hvad vil du gerne have, jeg skal gøre, Jeppe? Tag mig i stedet. Jeppe. Jeg er forelsket i dig, Ole. Det er ikke altid nok. Du vil gerne ind og leve et smart københavnerliv. Og jeg har en gård, som jeg skal passe. Så bliver jeg her. Nej. Du har været her i nogle måneder, Jeppe, og du er stadig bange for mudder. Camilla, vi har jo ikke kendt hinanden så længe. Men der er noget, jeg gerne vil spørge dig om. Græder du, Ole? Ja. Jeg synes, du er rigtig sød. Og vi har jo så mange fælles interesser. Vi kan begge to godt lide dyr. Og gå tur ud i stallen. Og landbrugsdrift kan vi også godt lide. Og vi... Hvad? Jo, hvad er der sket? Jeg faldt bare. Og skal du ikke have vasket af? Nej, det er meget. Det er ikke, fordi jeg er bange for at blive beskidt. Det er netop ikke, hvis man gerne vil bo på en gård. Hvad sker der?